Det er Rasmus fra Storensvask. Kæmper du med beskidt fælge, ligesom jeg gør her, så har jeg et produkt, du skal se. Vores syrebaserede fælgerens, endokønt platinium. Jeg kan få dem rene fuldstændig uden at røre dem. Prøv at se med her. Inden du går i gang, så er det vigtigt at sikre sig, at fælgene de er kolde. Jeg har taget vores forstøver her, blandet produktet, ca. 10%, og så lad os bare køre på og skylle af. Sørg for at fordele det godt, så du kommer ind i alle kroge. Så det ellers bare fordel produktet, vent cirka 30 sekunder, og så går du skylle af.